Vi siger, vi tæller ned. Lige når vi skal starte. Ja, jeg skal tælle ned. Okay. Vi starter nu. Er I klar? Start. 3, 2, 2, 1. Nej. Nej, den er ikke sprunget. Det var så helvede. Op til stedet. Okay. Hvor skal den? Lige i hovedet. Brækker nakken til, brækker nakken. Lige bytte den sammen til. Jeg er klar. Det er koldt vand. Er du klar, Annette? Ja. Du er ikke tættere på? Tæt åbne øjnene. Nej, du er sindssyg. Er I klar? Annette klar? Ja. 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 Jeg er klar. Er du klar? Optag. Vi optager nu. Alle pigerne optager. Så siger vi 1, 2, 3, ikke? Er I klar? Annette? Ja. Nå. For helvede, Charlotte. Vi venter der bare, Charlotte. Forbi. Hvad skal hun ikke også? Siger vi ikke 1, 2, 3? Du kan da ikke kaste med den der. Er I klar? 1, 2, Nej, optag. Annette. Ja. Og Selina. Og Charlotte, optager du? Så kommer den nu. Er du klar til den? 1, 2, 3, nu. Den store gik ikke i stykker, den gik op.